Jeg synes, det vigtigste ved verdensmål nummer 10 er, at alle mennesker ikke behøver at have de samme, men de skal have de samme muligheder, ligegyldigt hvilken hudfarve de har, eller hvor de kommer fra. Og ligegyldigt hvor de kommer fra, eller hvad for en hudfarve de har, så skal de altså have de samme muligheder. Verdensmål nummer 10 er vigtigt, fordi at alle sorte og hvide mennesker skal have ret til at gøre det samme og have noget af det samme. Sorte og hvide mennesker skal have det samme. Jeg synes godt, der må være forskel. Jeg synes bare, de skal have de samme muligheder. Der skal ikke være for stor forskel.